Eventyrhulen kalder os, fortæller hemmelige ord. Velkommen til Eventyrhulen.nu, din digitale platform til magiske og personlige børneeventyr. Her hjælper vi dig som forælder med at skabe unikke historier til dit barn. Historier med oplæsning, billeder og indhold, der passer præcis til dit barns alder og interesser. Øverst i højre hjørne finder du knapperne Log ind og Opret gratis konto. Hvis du allerede har en konto, klik på Log ind. Er du ny her, klik på Opret gratis konto. Du kan vælge at tilmelde dig med din Google-konto for en hurtig og nem oprettelse. Alternativt kan du oprette en konto med din e-mailadresse. Når du opretter dig med e-mail, modtager du en bekræftelsesmail. Husk at tjekke din spam-mappe, hvis den ikke dukker op. Oprettelsen er gratis, og du får dit første eventyr med oplæsning og billeder med det samme. Tryk på Opret gratis konto for at starte dit første eventyr. Når du logger ind, kommer du direkte ind i din personlige eventyrportal. Herfra kan du nemt oprette dine børn, tilpasse din profil og følge med i dit abonnement. For at oprette et barn, klik på Mine børn i menuen og vælg Tilføj nyt barn. Du skal nu oprette en kort profil for dit barn. Indtast barnets navn, alder og vælg køn. Du kan altid redigere barnets oplysninger senere og tilføje en avatar for at gøre det endnu mere personligt. Når barnet er oprettet, vil du se en oversigt med navn og alder. Du kan til enhver tid klikke dig ind på barnets profil for at skabe nye historier, se tidligere eventyr og følge jeres magiske rejse sammen. Nu er det tid til at skabe jeres første magiske historie. Klik på Skab ny historie for at komme i gang. Først vælger du, hvilket barn eller fra hvilke børn historien skal handle om. Derefter vælger du et tema. Det kan være fantasy, rumrejser, naturen, dyrenes verden, eller du kan skrive dit eget unikke tema. Nu vælger du stemningen i historien. Skal den være sjov og munter, afslappende til sengetid, spændende eller lærerig? Du kan også vælge en fortællestruktur, enten en klassisk historie eller en historie til en særlig anledning. Herefter kan du tilføje dine egne karakterer, for eksempel barnets kæledyr eller et magisk væsen. Vælg et eller flere budskaber, som historien skal indeholde, som venskab, mod, godhed eller kreativitet. Vælg den tegnestil, du ønsker til billederne, kawaii, klassisk eller fantasy. Og til sidst, vælg en dansk oplæsningsstemme, hvis du ønsker historien med lyd. Du kan vælge mellem både mandlige og kvindelige stemmer i forskellige udtryk. Hvis du har særlige ønsker, kan du tilføje dem i tekstfeltet nederst, for eksempel karakterer, steder eller en bestemt slutning. Når alt er klar, klik på Skab magisk historie. Din historie bliver nu genereret med tekst, billeder og stemme, klar til at blive læst, lyttet til og delt. Din magiske historie er nu klar. Den er skabt specielt til dit barn, med personlig tekst, håndtegnede illustrationer og den stemning, du selv har valgt. Du kan bladre manuelt gennem siderne, eller trykke på play, hvis du har valgt oplæsning. Historien bliver så læst højt, mens siderne automatisk vender som en rigtig lydbog. Du har også mulighed for at gemme historien som favorit, give den en bedømmelse, eller downloade den som pdf og mp3, så I kan tage eventyret med jer, også offline. Billederne i bogen kan farvelægges og gøre oplevelsen endnu mere kreativ og hyggelig for både børn og voksne. Alle dine historier gemmes i din eventyrportal. Her klikker du bare ind på barnets profil og vælger alle mine historier for at finde dem igen. Du kan når som helst skabe nye eventyr, hurtigt og nemt. Prøv det gratis i dag og oplev, hvor meget glæde et personligt eventyr kan skabe. Eventyrhulen.